Arbejdet med City Ministries siden 2004. Dette arbejde startede i 1998. Arbejdet retter sig særligt imod forsømte børn, enker, de svage stillede i samfundet og evangelisering. Vi fokuserer på at række ud til sårbare og forældreløse unge og børn. Vi tager dem hertil, rehabiliterer og viderebringer dem siden til et af vores andre centre, hvor der bliver sørget for deres skolegang og optræning i forskellige færdigheder. Der bor hen ved 300 børn på City Ministries 8 centre. 4 af disse centre ligger i eller tæt ved byen Jos i Nigeria. De andre 4 centre er placeret i den centrale del af Nigeria. Der er ca. 100 nigerianske medarbejdere i City Ministries, som arbejder sammen med missionærer fra forskellige dele af verden. Gideon Begay, Håbets Hus, som er et gammelt nedlagt hotel tæt på centrum af Jos, er arbejdets hovedcenter. Herfra rækkes der ud til børn og tiggere på gaden. Og der er også teams, der tager ud i omkringliggende landsbyer og andre steder, hvor de forkynder evangeliet og giver medicinsk hjælp. På Gideon Begay er der også en klinik, hvor man tager sig af de fattigste, der ikke har råd til lægehjælp. Gideon Begay er også stedet, hvor drenge bliver optaget i arbejdet. Her kan op til 15 drenge bo og gå i skole for en periode. Disse drenge og pigerne, som også er en del af arbejdet, kommer fra forskellige problematiske situationer. De er som regel mellem 7 og 12 år, når de kommer til os. Nogle har boet på gaden, tvunget hjemmefra af forskellige grunde. Nogle af dem er forældreløse, andre har en enkelt forældre. Nogle kommer fra brudte hjem og har en stedfar eller stedmor, som ikke vil kendes ved dem. Nogle af børnene har været anklaget for at være skyld i et familiemedlems død eller sygdom, og er derfor blevet mishandlet eller truet på livet af familie eller folk i nabolaget. Jeg er født i en familie, hvor min far havde 2 koner. Jeg mistede begge mine forældre på et og samme år. Vores onkler beskyldte mine søskende og jeg for at være involveret i okkultisme og mente, at vi var skyld i vores forældres død. Derfor blev vi mishandlet i meget lang tid. Næsten 2 år. På det tidspunkt bragte vores stemmor os til Gideon Begay. Ekstrem fattigdom tvinger også nogle forældre til at give slip på deres børn. Mange af børnene er traumatiserede, når de kommer til centrene og behøver indre helbredelse. På omsorgscentrene bliver børnene mødt med kærlighed. Medarbejderne deler evangeliet med børnene og beder for og med dem. Børnene ændrer sig, når de oplever denne kærlige omsorg. På centrene får de også mad, tøj og skolegang. Fra Gideon Begay bliver drengene flyttet til Gero. Gero er en landsby uden for Jos.
Her ligger City Ministries største center med over 100 drenge og piger. Det er her pigerne bliver indsluset i arbejdet. Dette er et center for de yngre børn, og de fleste af børnene går på centrets egen skole, Cornerstone Academy. Når børnene er færdige med 5. klasse, bliver drengene overflyttet til det, der hedder Transition House, beliggende i Jos, og som er et udslusningscenter for dem. Pigerne fortsætter i 7. til 9. klasse, mens de fortsat bor i Gero. Derefter flytter de til et udslusningshus for piger. Dengang, da Cornerstone-skolen endnu ikke fandtes, gik vi på denne skole. I regntiden måtte vi tit gå hjem, fordi vi ikke havde nok ly her på skolen. Hvis ikke, ville vores bøger være blevet gennemblødte. De unge mennesker kan blive på et center, til de enten har færdiggjort gymnasiet eller en praktisk uddannelse. Herefter må de med nogen støtte stå på egne ben. Jeg er formand for en klub, der hedder Grad City. Den består af unge mænd, som har taget studentereksamen, mens de var på et af centrene. Jeg er en af dem, der først tog studentereksamen. Sammen med andet og tredje kuld studenter mødes vi i en og samme gruppe. Vi forsøger at øve indflydelse på de drenge, der nu bor på centrene, for at hjælpe dem med at holde orden og støtte dem på flere forskellige måder.